Hej alle sammen og velkommen til den her video. Okay, det er min første YouTube-video, men som sagt, det her, eller som jeg faktisk ikke ved, det her det burde faktisk have været en skovtursvideo, hvor jeg filmer med min GoPro. Men min GoPro var altså fordi at slet alle de videoer, jeg havde sådan filmet, så det her det bliver egentlig bare sådan en lille vlog-agtig, hvor jeg bare sådan viser, hvad jeg laver i stedet, når jeg sådan skal ride tur-agtig. Okay, jeg er lige kommet sammen med Sofie. Og vi er på vej lige op til at hente hesten. De står deroppe på farmen. Så yes. Jeg håber, at jeg kan sådan filme sådan ret meget af natur. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg kan, fordi jeg tror kun det der går på, at jeg kan sådan filme sådan en lille time eller 40 minutter eller sådan noget. Det valgte som sagt overhovedet ikke at filme noget, så det har ikke lige noget med sådan den natur at gøre. Det er egentlig bare, jeg har bare sådan filmet det på min telefon. Eller sådan noget. Så jeg filmer i hvert fald bare lige sådan det vigtigste af det, vi laver. Okay, så det jeg filmer lige på min telefon, den er sådan lidt. Ja, vi står lige og holder lige et pitstop her. Yes. Det var sådan lidt en vild tur. Vi fik noget galop. Jeg håber, at den har filmet det, den her. Yes. Men ja. Okay, her er lige kommet ud på fold, og jeg skal lige bare op nu og sådan noget. Tak fordi I så med den her video, og det blev så bare sådan en lille vlog, så ja. Yeah.